kære smukke YouTube-mennesker derude, efter min sidste draft sammen med Fufu, som må betegnes som at være en total skandale i forhold til, hvordan det gik for mig, i forhold til de spillere, jeg fik, i forhold til alt faktisk, var det en katastrofe at se på. Så i dag har vi tænkt os at gøre det bedre, Fufu, er det ikke rigtigt? Det bliver godt i dag. Det bliver meget bedre. det gør det. Ja, det. Jeg mener, det kan kun blive bedre. Ja, det er der så også noget rigtigt i. Men for satan, altså. Vi har simpelthen lagt en ny plan denne her gang. I kan se, jeg har mønter nok til, at vi kan køre en online draft, og det gør vi så igen. Det reglerne bliver denne her gang. Det er, at i taktikken, som kommer nu her, der vælger Fufu bare, som han gjorde sidst, I så, fra 1 til 5. Det vil sige, at det er en meget tilfældig taktik, jeg kan få. Men der, hvor han så kommer til at hjælpe mig, når vi kommer ind i spillet, det bliver, at han vælger den styrke, jeg skal gå efter. Det vil sige, at hvis det er en angriber, så kan Fufu vælge at vurdere, at han synes, styrken skal ligge i hurtighed, eller den skal ligge i skud, eller hvad den skal. Og ud efter det, han kan selvfølgelig ikke se kortene, så det bliver stadig lidt tilfældigt, men ud efter det, så prøver vi at stykke et eller andet hold sammen. Og så bliver det eddermame spændende at se, hvad der kan komme ud af det denne her gang. Og om jeg for fanden ikke snart kan vinde en kamp. Ja. Vigtigst af alt. Vinde en kamp. Jeg tror da, Fufu, i den jeg spillede den anden sidste, hvis man kan sige det sådan, hvor jeg valgte hurtige spillere, der mener jeg, skulle jeg vandt den første, og så... Gjorde du det? Ej, det var også mod computeren. Nå, okay. Yes, det var derfor. Ja, det giver mening. Det giver mening. Vi prøver at køre her online, så ser vi sgu, hvad der sker. Ja. Yeah. Og vi deltager med 15.000 mønter. Holy shit. Godt, Fufu, der er kommet 5 forskellige taktikker eller formationer. Jeg vil bede dig om at vælge just one. Okay, 2. Toren. Det bliver en 4-2-2-2. Okay, det er ikke tosset. Det er slet ikke dumt. Nej, det er det faktisk ikke. Så vi har 4 forsvarsspillere, 2 defensive midtbanespillere, og så 2 midt... Hvad? What? Vi har 2 angriber, 2 ude på vingsene, 2 okay, lidt mere midt, og så 4 ned bagved. Okay. Ja. Så det er ret offensiv faktisk stillet, kan man sige. Ja, den er faktisk ret offensiv. Okay, fint nok. Det er den. Og nu skal jeg vælge en anfører, og ham kan jeg jo sådan set sætte ind hvor som helst. Så her har du ikke rigtig nogen fordel i at vide. Jeg skal bare vide en styrke, jeg skal gå efter nu. Okay, men det er jo ikke til at vide, hvor... Om det er... Nej, okay. Denne her gang ved du det ikke. Kun at det er vores anfører. Okay. Så synes jeg, at vi skulle vælge en, som har bedst dribling. Bedst dribling? Det er jeg ekstremt glad for, du siger. Vi får Cristiano Ronaldo. Suckers. Sådan der. Jamen, det er dejligt. Så kører vi en angriber her, Fufu. Ja, en angriber, det skal være dribling. Det skal være dribling. Okay, det bliver Lewandowski, som kommer til at ligge op foran på den ene plads. Det er ikke helt tosset. Det er fandeme ikke tosset. Vi kører den anden angriber, Fufu. Hvad skal han her støtte sig op af? Skal vi ikke give ham lige noget hurtighed? Noget hurtighed? Lad os se. Han kommer til at ligge sammen med Aguero. ser lidt bedre ud, end i går, må man sige. Ja, bare se. Så vi har Lewandowski og Aguero op foran. Ja. Så har vi Fufu, de 2 midtbanespillere. De står som COM'er, altså offensiv okay. Midtbaner, men godt nok lidt ude på kanterne alligevel. Okay. Og det vil sige, at vores 2 midtbaner, vi skal spille, de er CDM'er. Men okay. Vi starter med den offensive midt ude på venstre kanten. Lad os tage en... Skal vi tage skud? Skal vi have en, der kan skyde derude? Nej, vi skal have en afle... Vi skal ikke have en afle... Jo, skal vi have en aflevering derude fra? Jo... Dribling, tag en dribling lige på den ene hjørne. Vi tager på den ene hjørne en dribling, og det, der er 2, der ligger ens i dribling. Ja. Det er nummer 1 og nummer 5, så der må du så vælge en af de 2. Okay, så tager vi nummer 1. Yes, det bliver Isco, der kommer til at ligge derude fra Real Madrid. Det var 5'eren. Hvem fanden var det, YouTube? Det er lige meget. Videre. Det er lige meget. Videre. Vi tager den anden offensiv midt over på højre kanten. Ja, og der før tog jeg... Nu tager vi afleveringen. Der tager vi aflevering. Der er 2, der ligger ens. Det er 3'eren og 5'eren. Lad os prøve 5'eren den her gang. Yes! Det blev Ross Barkley, og det er det, han hedder fra Everton. Ja, det tror jeg. Ham kan jeg meget godt lide. Jeg synes, han er en frisk, ung spiller. Så tager vi vores CDM'er, vores defensive midt. Okay,
Ja, de skal bare vente. Ja, de skal have noget fysik, Pippi. De skal have noget fysik. Vi går efter fysik på den første. Så det bliver en... Jeg tror, det er den bedste. Ja, det bliver en russer, der hedder Tarasov. En russer? Ja, Tarasov. Ja. Okay. Jeg ved sgu ikke, hvem han er. Vi tager den anden defensive midt. Hvad vil du have der? Det vil jeg have... forsvar. Der skal vi have en, der er god til at forsvare. Ved du hvad, Fufu? Nej. Vi har sgu den ene, der er bedre end dem der. Yes, det bliver en ukrainer, tror jeg. Eller er det ikke Ukraines flag? Hvad fanden er det? Eller det kan også være Grækenland måske. Det... Grækenland? Stepanenko. Stepanenko okay. Hedder han. Okay, så... To okay. Elendige CDM'er. Ja, det må vi sige. Ikke. Vi kører venstre bakken, Fufu. Hvad vil du have ude på venstre bakken? Jeg vil have hurtighed. Vi skal have noget hurtighed ude på den venstre bak. Det bliver sat med den samme gut, som vi havde i går, have Jefferson ude på venstre kanten. Okay. Hvor er det skægt. Højre bakken, hvem skal vi have på højre bakken? Hvad også går hurtighed. Vi efter der? Også hurtighed. Så det er det, vi skal have derude. Spændende valg ude på højre bakken. Jeg ved, du er ret vild med ham, Fufu. Natalien Klein, er det der, han hedder fra ja, Liverpool? Han er ret hurtig. Godt. Så kører vi CB'erne, vores to CB'er. Ja, du kan så godt bare tage begge to som er i forsvar, jo. Begge to kører vi forsvar. Ja. Så der bliver Ivanovic, han bliver den ene af dem. Og den anden bliver, og du er sikker på, at du ikke vil lave dit valg om til noget andet? Ja, jeg vil lave det om til fysik. Du vil have, den anden skal være meget fysisk? Ja. Yes. Så den anden, det bliver den der. Er vi ikke enige i YouTube? Jo, det bliver Pepe fra Real Madrid. Jeg hedder Pepe. Kan du ikke lide ham? Nej, han er sådan en aggressiv abe. Jamen, jeg er enig. Han er en bisk monkey. Altså. Ja, han er faktisk en abe. Hey, jeg synes, han er fandme dygtig med. Han gør satme ikke altid spillet rart at se. Ej, han på, er ret retarderet. Altså. Jeg tror, han har et emotionelt problem. Eller sådan. Men jeg tror, der er mange Real Madrid-fans, der vil mene, at han er uskyldig. Bliver tit dømt uskyldigt. Nå, målmanden. Hvad siger vi til den? Der er det selvfølgelig nogle helt andre, jeg giver dig lige. Det skal være bedst i, hvad hedder det, i reflekser. I reflekser? Er det den der REA? Det må det være. Er det reaktioner, ja. Reaktioner. Okay, der skal han være bedst i reaktioner. Der er to, der er ens der, Fufu. Vi har nummer 4 og nummer 5. 4. Vi tager 4'eren, som bliver Danielo, en eller anden brasilianer, der spiller i den brasilianske liga, tror jeg. Ja. Så kører vi reserve målmand. Okay, reserve målmand. Ja. Så tager vi, hvad er det andet så? Det må være de andre, kan jeg få dem? Dykke. Reaktioner, håndtering, som er overall, hurtighed, spag. Hvad er spag? Lad os tage den der reaktioner. Vi tager reaktioner igen. Der er tre Fufu, der har det samme. Det er 1, 2 og 5. To. Vi tager toren, som er Ruffier, Frankrig. Jeg tror, han spiller i Saint-Etienne. Han er faktisk ret god, tror jeg. Så kører vi nogle reserver. Der ved du ikke igen, ikke en skid. Hvem det er. Så der er det måske nogle af styrkerne, som du synes, at vi mangler lidt eventuelt. Okay, vi skal i hvert fald have noget aflevering. Vi skal have noget stærkt aflevering. Der får vi et godt guldkort, Lajun fra FC Porto. Aha. Og en styrke mere. Og en styrke mere skal vi have noget fysik. Vi skal have noget mere fysik. Det bliver Boateng fra Real Madrid eller fra Bayern München. Det er edderperk med udmærket. Det er sat med en god en der, må vi sige. Satan. En styrke mere, Fufu. Lad os få noget fysik engang til. En fysisk spiller mere. En fysisk spiller mere. Og det var sjovt. Der var stor forskel på dem. Det bliver Topal, en tyrker, som spiller i et eller andet. Okay. Yes, en styrke mere, Fufu. Hurtighed. Oh, fuck. Nå, det bliver Ansaldi, som er en eller anden argentiner. Der var ellers to andre spændende valg. Der var en Wijnaldum i et lilla kort, og så en Pedro. Men vi vælger Ansaldi. Var Ansaldi hurtigere end Pedro? Ja. Flad. En styrke mere, min mand. Dribling.
dribling, spændende. Det er nogle, det er også spændende, fordi du har ikke en chance for at vide, hvem du vælger fra her. Aner det ikke. I dribling, der får vi Marco Reus. Nice. Fuck et godt kort. Hold da kæft, en giftig derude på. Vi skal have en mere, Fufu. Skud. Det bliver skud. Det er lidt skægt, det her. Det var slet ikke skudkort, vi fik i denne her omgang, så lad os prøve at se. Det er lidt sjovt. Jamen, det bliver Williams, som jeg... ung Williams fra Atletico Bilbao. Et fræk kort, også ud over det 93 i hurtighed, så det var slet ikke dumt. Damn. Hurtig motherfucker. Ej, nej, Raffel. Okay, det her valg her. Tænk længe og godt over det, okay? Hvad skal vi have? Dribling. Okay, jeg kigger. Vent. Okay, det er fandme ikke noget dumt kort, men for satan nogle valg også. Vi får Neymar. Okay. Hvilket er jo et fantastisk valg. Men der var også et orange Depay-kort. Og der var et, hvad fanden er det? Et mærkeligt blåt, rødt Vardy-kort. Og Vardy må man nok sige er inde i øjeblikket og score mange kasser. To lækre kort også ellers. Men vi får Neymar-kortet, hvilket vil sige, Raffa, vi kommer til at stå med noget af problemer over på venstrekanten. Vi har tre frække venstrekanter nu. Neymar, Ronaldo og Reus. Du må bare flytte ind over på højre, det er ligegyldigt. Ja, kan man godt det? Ja, det tror jeg. Fedt. Så er det vi må køre taktikken. De må alligevel være bedre end det andet. Så. Jeg tror, du har ret. De kan det der. Ja. Vi skal have en skill mere, Fufu. Skal vi køre noget... Lad os køre noget, hvad hedder, noget aflevering. Noget aflevering. Lad os se der. Det bliver Perisic. Han er spiller i Inter. Han er kroat. Men vi vælger ham frem for Depay. Flad. Sådan. Okay, du har nok at vinke, så det er lidt... Ja, det må man sige. Godt. En mere, Fufu. Lad os tage noget fysik. Noget fysik. Hvor er det spændende. Nej. Shit, nå. Jamen, det bliver i stedet for Insigne, eller Willian, eller Di Maria, eller Felipe Luis, så bliver det Mario Gaspar, vi vælger. Okay. Sidste kort, Fufu. Sidste kort. Lad os gøre det til... er det sølvkort? Nej, det er guld, denne her. Sølv fik vi på målmanden. Nå, okay. Ja. Så lad os tage en forsvarer. Vi tager en forsvarer, som bliver... Tabanu fra Saint-Étienne. Okay. Så tror jeg sgu, vores hold er færdigt, og vi skal have valgt en træner. Du har valget mellem... sur, tre rynker, render under øjnene. Sur, sølvhår. Rimelig tilfreds, sølvhår. Trutmund, sølvhår. Trist over livet, lidt for stresset, men meget seriøs. Okay. Så ham der skaldet. Vi har ingen skaldet. Ingen skaldet her. Så ham med øjnene. Ham med øjnene? Hvem fanden var det? Hvem fanden var ham med øjnene? Var det ham den første? Ham med rynkerne under øjnene. Nå, fuck! Det er en eller anden fucking mexikaner. Han ser sej ud. Han hedder Mesa. Yep. Dejlig valg. Mexico. Ja, det er en fantastisk træner. Sådan der. Det blev en, jeg vil sige, noget bedre udtrækning end i går. Kære mennesker derude, jeg prøver lige at se, mig og Fufu prøver lige måske sammen, om vi kan lave et hold. Jeg tror, vi diskuterer lige frem og tilbage, hvem der skal ligge hvor, og så kommer vi lige tilbage, giver jer en ganske kort run-up af, hvem har vi hvor, og så kører vi. Så smadrer jeg dem online. This time, I almost promise. Vi ses lige om lidt. Han har... Ja, okay, men det er et udmærket hold, det er ikke? Han har Luis Suarez op foran os. Okay, jamen, han bider bare folk. Vi har bedre spillere, men han har nok bedre taktik eller bedre kemi, vil jeg tro. Mm. Nej. Hvad? For helvede, YouTube. Det klip, det er nødt til at tage med, bare for at vise jer, hvordan... Cristiano! Ush. Jeg ved ved gud ikke, hvad jeg fik lavet med min målmand før. Meget mærkeligt.
Ah, Natalien Klein, den troede du havde, den der. Øj, det er en meget offensiv opstilling for satan. Han er helt fri, han er helt fri. Målmand! Wow, det er godt reddet. Væk med den, væk med den. Nej, nej, nej. Uff. Hold nu kæft. Sikke en start. Åh. Nej, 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 nej. Væk. Uff. Stor chance til Hans Ronaldo. Ej, ja. Boys and girls, jeg synes ligesom i sidste draft, jeg har utrolig store problemer med at få det til at hænge sammen og ligne noget overhovedet. Det bliver noget værre rod panikspil fra min side af. Ej, nej, nej, Isco! Placer bolden, når du skyder. Gen en god redning. Jamen, jeg synes slet ikke, jeg har haft den endnu. Og så never mind then. Åh, oh, nej, nej. Jeg når ikke engang at få den ud af mit eget forsvar i øjeblikket. Åh, oh, igen! Ej, en redning. Jeg kan slet ikke engang få den ud af mit forsvar. Han skyder og skyder og skyder. Det er min målmand lige nu, der tager alt. Åh, oh, Lewandowski! Jojj! Lige forbi mål. Et godt hug af Lewandowski. Papa Levan. Åh! Oh, kom så, Aguero! Aguero! Ah, Aguero, det er ikke godt nok, det der! Sådan. Godt forsvar. Nej, det er til gengæld skidt! Skidt! Og igen! Hold kæft, en redning af målmanden. Ej, han redder min røv der en gang til. Kom så. Se, det er reaktioner i målmanden. Øj, for kraft. Det er, som om du føder. Ja, men det, jeg har det også sådan, kan jeg så lige hilse og sige. Cristiano! Ej, det er offside. Ja. Nej, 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 nej. Kom på ham, på ham, på ham, på ham, på ham. Nej! Øj, hvor er det godt forsvar. Yes. Åh, oh, kom nu. I ham, i ham, i ham. Den er væk. Oh. Amen for helvede, YouTube. Ah, Cristiano, den er fræk. Ja, ja, ja. Målmand igen. For satan, en god målmand. Jeg kender dig ikke, Rufier, men for satan, du står som en drøm lige nu. Konstant pres, vi under her. Det kan ikke blive ved med at holde. Kom så, hjem igen, hjem igen, hjem igen, hjem igen, hjem igen på Suarez. Ej, Rufier, han piller den igen. Åh, oh, Natalien Klein, lækkert. Sådan, der blev fløjtet til halvleg 0-0. Han har haft 9 skud på mål, jeg har haft 3. Good job. Ja, det er den... Vi kører til anden halvleg. Ej, nej, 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 nej. Jeg må ikke miste bolden dernede. Jeg må simpelthen ikke miste den. Kom så på ham! På ham! Hold kæft, Jefferson. Jeg tror simpelthen, der er hånd på der. Men nå, vi er død heldige igen, mand. Først, det er utroligt, YouTube, der ikke står over et eller andet. Ej, mand. Aguero op. Og så smid Royce ind. Pepe har et skud på mål, men elendig. Pepe. Godt, lad os se. Vi rykker. Hvad siger du, Fufu? Aguero op. Opad, sådan og der. Og så Royce ind. Ja. Det prøver vi. Sådan der. Papa Levan, du fik chancen. Ja, fint nok. Ud med ham. Sådan der. Ja, han er løbet! Han er løbet! Han løber simpelthen forbi bolden, Neymar. Nå, det var fordi, der er offside. Okay. Jeg er meget forvirret over det der. Hallo, forbi bolden! Det var meget underligt løb, vil jeg sige. Jeg troede, det var mig, der kom til at ødelægge et eller andet. Så, nej, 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 nej. Det er forsvarsskandale, det der. Ej, ja, så scorer han simpelthen. Han får endelig, kommer han igennem, og Iniesta får hugget den ind. Satan så også. Ej, her for helvede, YouTube. I må simpelthen... Cristiano, jeg kan ikke holde ham. Iniesta. Ja. Ingen er mere op. Ingen er mere op. Kom så. Kom så. Så løber du. Aguero. Aguero. Oh. Pepe. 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 Mærkelig, mærkelig skridt, Pepe, han tager der, før han får afsluttet. For helvede, det så underligt ud. Ja, han er også en forsvarsspiller, Mungolas. Det så meget mærkeligt ud, Fufu. Åh. Ja. Oh. Reus! Marco Reus! Nej!
Nej, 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 det var chancen. YouTube, jeg troede, den skulle være inde der. Natalien Klein, den har du. Nej. Jo, du har en Klein, du har en Klein. Det er så skidt clearet. Kom så, kom så, kom så. Godt, Barkley. Kom Ronaldo, kom Ronaldo, kom Ronaldo, kom Ronaldo, kom Ronaldo, Ronaldo! Ronaldo! Nej! Nej! Ronaldo skyder lige forbi mål. Jeg kan ikke tro det. Ej, nej, nej. Jeg troede, den skulle være der der. For helvede. Ej, jeg er helt nedslået nu. Ej, hvordan finder jeg styrken til de sidste minutter? Kampen ender 0-1. Nej, slutter den. Slået mand. Endnu en gang. Fufu. I am sorry, my friend. You suck. Så absolut. Heller ikke denne her gang kunne vi få det til at hænge sammen. Åh, det hjælper ikke at have gode spillere, når ham, der sidder her med paddet, ikke kan spille. Åh. Pis. Det blev til for mig 3 skud på mål mod hans 7 skud på mål. I alt havde jeg 7 skud, og han havde 13 skud. Ellers en udmærket kamp, vil jeg sige, men heller ikke denne gang, kære YouTube, skulle det lykkes mig at vinde en online-kamp. Lad os se, om vi i det mindste kan finde lidt trøst i de pakker, vi skal åbne nu. 2 guldpakker og en sølvpakke. Yeah, good luck. Thank you. Hvem får jeg, Fufu? Ingen. Jeg åbner nu. Du får lort hele vejen rundt. Hvorfor siger du det? Du får ikke rigtig... Fuck, det er godt, du tror, du gerne får. Jeg har fået Steven Pinar fra Everton et 77-kort som det bedste. Wow. Jeg kan lige så godt quicksell alt det her lort, jeg fik her. Ved det, jeg sagde lort? Væk med det. Vi prøver næste pakke. Jeg tror, lykken er med os her. Vent! Lykken er med os her! Nu bliver det godt! Hvad? Durm var den bedste spiller, ham tyskeren fra Borussia Dortmund. Ja. Den er ikke helt dårlig. Det kort kunne vi godt gemme. Og så var der 500 coins også, som vi jo lige kan indløse. Åh, jamen det var jo alt sammen lidt trist. Jeg sender sgu det der til klubben lige nu. Så kan jeg bruge det, hvis det er. Hvad sker der med ham der? Han skal bare sælges. I am very sorry. Jeg vil ønske, at jeg var bedre til spil, at jeg kunne underholde jer lidt længere. Jeg ved ikke... Jeg tror, 95% af det ligger nok i mine skills, og de sidste 5% i min holdånd. Jeg ved ikke, eventuelt I kan skrive, hvor meget holdånden har at sige. Jeg ved det nemlig ikke i det her spil. Men det blev til et nederlag mere. Tak for hjælpen, Fufu. Jeg synes, vi gjorde alt, hvad vi kunne. Ja. Mere kunne det ikke blive. Nope. Ej, han lød til, at han var bedre end dig, så... Han var bedre end mig. Så, ja, ja. Så, så det må man tage med, kan man sige. Der var sgu ikke noget at gøre. Nej. Kan du sove godt, og tak for denne gang, min ven. Tak i lige måde. Vi ses. Hej. Hej.